Verden er fuld af vilde oplevelser. Det ved de to venner Emil Thorup og Jasper Ritz alt om. Men det er ikke alt, de er helt enige om. Det var en morbid oplevelse. Bedste dag i mit liv, det her. Jasper elsker folkelighed og budget. Til sovepose og liggeunderlag. Mens Emil er mere til luksus og feinschmeckeri. Et af de måske lækkerste hoteller i hele Portugal. Derfor er der knald på udfordringerne, når de to rejser sammen til Lissabon for at sammensætte den ultimative rejseguide. Når de rater byen fra 1 til 5 stjerner. Altså, jeg dør. Hvor er dine ting henne? Jeg har du tjekket ind? Jeg har badebukser. Kør. Hvad mener det er du, Lissabon. Ultimativ guide. Har du tjekket en bagage ind? Nej, jeg er der. Vi skal afsted 8 dage. Er det det, du skal have med? Badebukser. Kør. Og i øvrigt, tak for sidst. Ja, tak. Det er jo 70 minutter siden, vi så hinanden på Søpavillonen. Og vi var enige om. Og vi er enige om, at du er super idé at bare blive der, og så... Har du sovet? Nej. Jeg er rejst for, hvor vi dør på den her flytur, fordi ingen af os er hydreret nok, når vi kommer frem. Jeg er mest bange for at skulle sidde og høre på dig hele turen. Jeg kommer ikke til at sige en lyd. Okay, godt. Og vi skal ikke sidde sammen, formoder jeg. Afsted. Ja. Ej, kan vi gamle dansk? Nej, altså ingen. Altså, der er nul mennesker, der kan lide gammeldansk. Der er nul, der kan lide gammeldansk. Min guide til Lissabon, det er gennem gammeldansk. Nej, hvor godt. Menu 1. Ja, det er dejligt. Det skal køre. Har du solcreme med? Til ansigtet? Jeg nægter face mist. Det er der. Og creme. Der er face mist, og det er det eneste, du skal have hele dagen. Jeg nægter. Du mangler. Jeg tror, det er ikke, om det er lille. Du er bare latterlig. Du er bare lille. Du er bare latterlig. Jeg skal have den der gammeldansk. Det er jeg på nu. Jeg har en formodning om, at vi skal noget sådan lidt outdoor-baseret med dig, som jeg jo hader. Og så forestiller man noget sport også, som jeg hader. Og så måske noget sådan meget lokalt på en eller anden måde. Du kommer til at sige tak. Kan jeg komme til at ordnere ud i naturen? Du skal ordnere. Jeg frygter ægte, at alt, hvad du skal udsætte mig for, bliver røvkedeligt. Jeg frygter, at jeg skal stå et sted, hvor jeg sådan bare skal se nice ud. Stå sådan... Det skal du jo bare, når du vil. Det skal du altid. Det gider jeg ikke. Hvorfor er det altid? Hvorfor ser du sådan ud? Det ser man ud, når man er rig. Rige ser sådan her ud. Ej, jeg giver ingen sjæl. Dyrt er bedre. Og det er det bare. Jeg er svært ved at se, at du rent faktisk kan nyde ting. Du vil bare gerne have noget, der er så lortet som muligt, fordi jo mere pøllet det er, jo bedre er det. Kan vi ikke godt prøve, så vi kan møde hinanden? Nej. Jeg vil sige nej, vi kan ikke tage afsted nu, din fucking... Okay. Jeg kommer til at gøre det her program perfekt. Jeg håber, man ikke kan rykke sædet tilbage. Jeg håber, du kommer til med dine lange lårben og sidde helt spændt op. Kan du politisk overhovedet? Jeg kan sige knip i køkkenet. Knip i køkkenet? Ja. Og hvordan ser man det? Foyane eller cuisine. Okay. Jeg er glad, at du siger det så højt i et portugisisk fly. Hvordan er cuisine? Det er det samme sted, alle havde. Alle havde lort. Det var ligesom sådan noget kvægtransport, føler jeg. Jeg sad så godt. Ja, det gør jeg altså ikke. Nu skal du høre, at det er jo min dag i dag. Det er det. Ikke? Du får lov til at starte. Nu er vi landet. Vi skal selvfølgelig starte godt, ikke? Vi skal føle os hjemme. Mm. Så jeg har booket et hostel til os. Det bliver fucking hyggeligt. Det var præcis det, jeg sagde, ikke, Mille? Altså, er det hjemme hos nogen, eller er det... Yes. Det er et hostel. Det er et hostel. Hostel. Ja, 45 euros for os begge to. For et helt værelse. Ikke? Vi deler det ikke med nogen. Det er 300 kroner. Det er genialt. Jeg tror aldrig, jeg har boet så billigt i Mille. Jamen, lad os prøve. Meget lokalt, autentisk, charmerende, synes jeg. Okay? Ja. Ej, det er jo pakket helt ind i alle mine lort her. Og sporvogne og sådan noget. Det er her, vi skal over. Nej. Jo. Hold da op, du går bare ind til mænd. Okay. Okay, og det er, har du bestilt det der kæmpe hul i væggen som er ekstra til mig, eller det bare... Yes. Hello. Hi. Welcome. Thank you very much. Der er mikroovn. Welcome to Pensão Perla da Baixa. Du får lov til at gå først. Okay. Nej, hvor skønt. Wow. Sgu da meget skønt, hva'?
Oj. Kom og læg dig. Ej, så beskidt. Altså, ej, undskyld, det kan man ikke bare sige det. Ja. Håndværker. Direkte ind i en ruin. Vil du ægte bare bo sådan her? Det er fint, ja. Du har ikke, du mener dybest set, du har ikke noget udsat på det her værelse. Nej, det er fint. Det er med, at du skal smyte op af en gasfyldt opgang. Det er jo ligegyldigt. Så kan du også bare sige med dig selv, at det er jo ligegyldigt, det er jo bare en krop. Nej, men så bruger jeg jo, altså, så bruger jeg krudt på en mulig andet. Men altså, når man kigger på accommodation i Lissabon, ikke, så er det jo sådan noget her, der er typisk. Ikke? Det er, der er tusindvis af, de her, af den her slags. Jeg tror, det er meget bæredygtigt. Meget bæredygtigt. Meget charmerende. Hvordan mener du med bæredygtigt? Hvad betyder der er jo ikke nogen håndklæder. Jeg er faktisk positivt overrasket over, at vi har vores eget toilet og bad. Ja. Hvis, ja. Altså, det er rigtig slemt. Altså, jeg hader at være her. Du vil aldrig vælge sådan noget her? Aldrig. Nej. Nu får du oplevelsen. Værsgo. Ja. Okay. Vi skal lige have noget andet tøj på. Okay. Vi skal ud og spise. Ja. Og så skal jeg give dig en autentisk oplevelse mere. Oh. Jeg vil godt glæde dig. Hvad? Er jeg okay? Det er meget autentisk, ikke? Meget lokalt og skønt, vil jeg sige. Jeg tror ikke, jeg ser ikke autentisk som en positiv ting. Lad os se. Det er meget sjovt. Det der, det er en fado-restaurant. Ja. Ved du, hvad fado er? Overhovedet ikke, man. Det er sådan noget musik. Nej. Det er sådan noget dramatisk live-musik. Hader live-musik. Men det er den store menu, jeg har bestilt. Nej. Og så skal vi bare ind og nyde det. Jeg kan ikke selv bestille mad. Nej. Du har bestilt mad. Ja, vi skal høre det rigtigt. Vi skal lokalt, vi skal have autentisk. Ja. Det bliver skide godt, det her. Det er ikke sådan, at kommer ned og spiller ved bordet og sådan noget, vel? Jeg tror, de kommer til at stå helt ind i kirken på det. Nej. Fado! Du kan ikke bare sige ordet på det. Du kan ikke bare... Oh, ja. Fado! Jeg tror, det er sådan noget. Det tror jeg ikke. Hallo. Hallo. Jeg kan se noget her. Hold da op. Ja? Hold kæft, det er autentisk, hva'? Det er jo Fernando Mauricios hus, det her. Hus? Ja, det er en meget, meget kendt fado-sanger. Okay. Ja, døde i 89. Død, ja. Ja. Det står ude på væggen, jeg lige læst. Okay, det er ikke, du ved. Nej, jeg var lige læst. Hvor mange fado-sanger, som man bør få et glas hvidvin? Jeg tror, det her, det er... Vand. Det er vand, ja. Jeg er meget spændt på maden, fordi jeg kan ikke lide, når folk har bestilt for mig. Jamen, hvis vi skal have det bedste, så er det jo klart, så er det jo fado-far. Ja. Jeg er bekymret for den musik der. Ja. Det er stedet, man skal sidde og være stille og høre på dem, og jeg skal se, hvad for et ansigtsudtryk skal jeg have. Bare, når der kommer en mand med en guitar og skriger mig ind i ansigtet. Men det er jo kunst. Hvad skal jeg sige sådan? Men jeg tror da, vi skal helt sikkert have sådan noget bacalao. Hvad for noget? Bacalao. Ja, det er sådan noget klipfisk, ikke? Eller for noget. Yes. Ja, er det ikke sådan noget det tørrede fisk, ikke? Jo, som så de så gør vådt igen, tror jeg. Vi har ikke optaget alting. Men for serien synes jeg, det er meget vigtigt, at vi lige fortæller, at vi har hørt 8 plus 1 sange i træk. Altså, vi har hørt 8 plus 1 identiske sange i træk. Jeg mener det seriøst. Hvis du giver mig en pistolfortælling, så kan jeg ikke fortælle dig, at der er forskel på noget. Hold kæft, hvor er det ringe. Nej. Ej, det er så ringe. Jeg synes, det var skønt. Det må jeg bare sige. Jeg troede faktisk, at jeg ville kunne bedre lide det. Så jeg gik ind med sådan hø. Det skal nok blive meget, altså sådan en lød, som om jeg ikke kunne lide det. Jeg hader det. Jeg elsker det. Den der smerte, hun havde, ikke? Så det kommer jo fra arbejderklassen. Det er sådan... Det handler om længsel, ikke? Det kan jeg ikke tage. Okay. Fattige arbejder. Det er egentlig 2 år, forstår jeg. 1820'erne eller sådan noget. Ja. Det er ikke noget for mig, kan jeg sige. Det er det samme. Ej, så nu der. God, va. Thank you. What is this? Bacalao. Bacalao. Codfish. Is there more music? I'm gonna sing myself. You're gonna sing? Yes. Ah, so you're the fado guy? Yeah, I'm one of those. Is that very popular to be a fado singer? Well, it's the most important song. It's the city. It's the song of Lisbon. Okay. And how about a good one then? Porta, quando eu volto a casa.
skulle du vinse. Hvis folk råber på ekstra nummer, så hænger jeg mig selv. Jeg mener helt seriøst. Det var da meget fint. Det var helt forfærdeligt. Nej. Det var, jeg ved godt, fordi jeg smiler nu, så tror du, jeg ikke mener det. Men kig mig ind i øjnene. Det var en morbidlig oplevelse. Nej, det var jo. Jeg forstår ikke, hvad de synger om. Det var meget dramatisk. Det var forfærdeligt. Det var for langt. For langt. For langt. Det var lidt langt. Der var lidt mange. Det var 12 identiske numre, der handlede om fuck all. Jeg kunne meget godt lide det. Det her, det er jo dag 1. Den fik du lov til at styre. Yes. Og vi starter altså godt ud. Helt ned i bunden. Ej, slap vi er. Jeg tør ikke tænke på, hvad næste uge kommer til at bringe, hvis det her det niveau, du lægger for dagen. Hold kæft, hvor er det ringe. Nej. Der er forskel på at være autentisk og være ringe. Det vil jeg bare lige sige. Og det der, det var begge dele. Nej, jo, det kan du. Okay, der fik du mig. Jeg bliver nødt til at være bundærlig og sige, at den her oplevelse kan jeg altså kun give en stjerne. To stjerne. Er du med på to? Jeg er på to. Men jeg troede, du ville sige højere. Nej, jeg er på to stjerne. En for Pensaro og en for Fado. Jeg kan ikke komme med på to. Ja, okay. Jeg kommer med på to. Jeg siger to stjerner. Jeg kommer med på to. Ja. To stjerner. Godt. Lad os fuck af til det skrækkelige hotel. Lad os få det overstået. Eller hotel, undskyld mig.